få en lille hilsen måske? Med mig? Ja. Jo, altså hvad vil du bede om? Fordi giv mig et koncept, og så gør jeg det på 2 sekunder. Jeg holder. Skal jeg bare lige snakke lidt med Jan her, så optager vi lidt af det. Jeg gør det med glæde. Det lyder godt. Vi er her. Vi har arrangement i aften, Lykkekuren på H.C. Andersen Hotellet. Så Okay. du kan spørge mig, hvad du har lyst til. Jamen, hvad synes du så om Odense? Forresten vil du have kontakt bare, og du hedder Jan? Ja. Bare med Jan eller kameraet? I skal bare stå og snakke. Okay. Så, jamen, hvad synes du så om at være her i Odense? Jan, byen er simpelthen så smuk. Den er idyllisk, det er charme, og befolkningen er så sød og imødekommende. Jeg er vildt begejstret for Odense. Og min mor var egentlig gravid med mig, da hun besøgte Odense for første gang. Så jeg kom her inden jeg blev født. Okay, det er jo fantastisk. Ja. Har du stemmeret til Europaparlamentsvalget den 7. juni? Jeg har stemmeret. Skal du ned og stemme, eller skal du huske, du kan brevstemme? Det er godt at vide, altså så skal jeg brevstemme, for så er jeg tilbage i USA. Ja, men jeg er dansk statsborger. Ja, fordi at valgstederne er rent faktisk åbne, og det har de været siden den 7. marts. Så ned på dit folkeregisterkontor, og så kan du stemme på et hvilket som helst folkeregisterkontor i hele Danmark. Kan jeg stemme på H.C. Andersen? Eller nej, det kan jeg ikke. Du kan stemme på mig. Jeg stemmer på dig, så okay. Men i hvert fald held og lykke med det. Jo tak, og tak fordi du lige gad at stille op. Med glæde. Hej hej.